Men den skal vi selv ud og fange. Inden vi går i gang med sådan det mere oprørske af aftenen her, så skal vi lige have et sidste nummer fra Natasja. Og de af jer, som enten er borgmestre på kaffekunsten, og har blivet andre borgmestre af ting, kender jo formentlig Natasja fra de tidlige morgentimer. Hvis ikke jeg tager meget fejl, Natasja, så er det alle sammen dine egne numre, du har spillet. Ja, det er det. Så nu slutter vi lige af med et kommanummer. Og det kan være, du selv lige vil have lov til at introducere. Ja, et som vi nok alle sammen kender.